Hvorfor skal du spotte, hvilke idéer du skal arbejde videre med? Jamen, det skal du gøre, fordi at idéer er der masser af, og du bliver nødt til at prioritere. Du bliver nødt til at kvalificere den idé, der ligger på bordet meget tidligt, fordi hvis du bare lever med den, uden at have identificeret, om der er hold i praksis eller ej, så bliver det dyrt, når du implementerer en idé, som er fejlslagende. Det er vigtigt at have for øje, at verden uden for dørene forandrer sig med rivende hastighed. Altså det at kunne adoptere til det digitale liv, der er uden for murene, er sindssygt vigtigt. Så det at skubbe til hastighed og blive klogere og hurtig, er et vigtigt element i ens udviklings. Du skal komme her på det her event, hvis du i din hverdag sidder og får gode idéer, hvis du får idéer fra dine kollegaer, som du skal sortere, facilitere og få præsenteret på en måde, så det giver mening i jeres organisation, og det giver mening i forhold til at afsætte tid og ressourcer til at arbejde videre med. Så her der får du idéer til at afprøve metoderne og teste dine idéer tidligt og blive klædt bedre på til at træffe de rigtige beslutninger i forhold til, hvad der skal udvikles hos jer.